Vi står her i min nye forhave, og jeg kunne faktisk godt tænke mig at kunne bruge den som græsplæne ret hurtigt. Så jeg havde egentlig tænkt, at vi måske skulle lægge noget rullegræs, men hvordan griber jeg det projekt bedst an? Man skal lige tage sine forholdsregler med rullegræs, så det er fordi, man skal klargøre jorden. Den skal helst være jævn og komprimeret, så man kan gå på den, uden at man falder i eller synker. Er det nybyg, så skal man have grubet jorden, man skal have fræst og tilført 10 cm muld, så man giver de bedste betingelser. Har det derimod været noget gammelt, noget man lægger om, f.eks. forhave, har der været skave og har der været et bed, så skal man have fjernet de værste sten, hæve en rød op og så lægge en lille smule muld ud i toppen. Nu har vi fået lagt vores soilmaster. Det er big baggen med jord, der de er altså lækre vækstmuld til at lige kunne rette af i toppen. Det er nemmere at lægge rullegræsset bagefter, men rødderne, når rullegræsset skal i gang, det får en god vækst fra starten. Måden man lige fordeler det ud på, det er, at man skal bruge vores levelmaster til at fordele det stille og roligt ud i toppen. Bruge fødderne til at lige komprimere jorden, så det giver en jævnhed, og så lige rette af en sidste gang. Nu er jorden fordelt ud, altså vækstmulden, så skal vi i gang her med vores Turfmaster Premium rullegræs. Det er en rigtig god kvalitetsgræs til de danske vejr. Når man skal lægge rullegræsset, så er det vigtigt, at man starter på en kant. En god anbefaling, det er at have flisekanten, altså jordkanten 5 cm under flisekanten. Græsset her er 2-3 cm i tykkelse nu, og det kommer til at hæve sig på sigt, så vi giver et jævnt indblik ind til flis. Når man lægger samlinger ind mod hinanden, altså rullegræsset, så lægger man altid den ene rullegræskant hen over den anden. Så bruger man lige sådan en cutmaster her til at skære ned, åbner op og fjerner slippen her nedenunder, og så bliver samlingen helt tæt. Der må aldrig være en stump kortere end 25 cm, så vil den simpelthen tørre ud bagefter. Okay. Så det er vigtigt at holde noget længde på rullerne. Jamen, så fik vi jo lagt alt græsset. Hvad så nu? Det er jo skønt at kigge på nu, men det er altså vigtigt. Græsset det er lige blevet skåret og blevet lagt, så nu skal man virkelig tage kærlig hånd om det i starten. Så nu skal det hele tiden holdes fugtigt. Så hvis der ikke kommer noget regn for oven de første 14 dage, så skal man faktisk ud og vande hver dag, bare lige holde det lidt fugtigt. Lige nu er jorden jo helt ny. Der er slet ikke noget næring i jorden. Så derfor sådan en gang mikromastergødning her med et organisk materiale i, det vil faktisk gå ned og hjælpe jorden og strukturen til at blive bedre. Og så begynder det stille og roligt på optaget af græsrødderne efter 3-4 uger. Fedt! Jamen hvad så nu? Hvornår må jeg begynde at klippe græsset? Nu ser det jo fint ud, men du skal jo lidt på arbejde snart igen. Det er fordi græsset begynder at vækste. Så nu er det sommer, det får vand. Så nu begynder det allerede om 7 dage, skal det nok klippes. Og der starter man de der 5-6 cm ved det her nye græs. Rødderne skal lige have fat, og det skal have mulighed for at lave lange rødder. Hvis det er forår eller efterår, så kan det godt gå op til 3 uger, før man skal klippe det. Kanon, det glæder jeg mig til. Tak for det. God fornøjelse.